Yes. Hej Anders. Vi skulle så lave den her rapport over forsøg med cystisk fibrose. Og formålet med den her rapport var, at vi skal hjælpe familien Hansen, der gerne vil have et ekstra barn. Familien har allerede 2 børn i forvejen. En storebror, der er rask, og en lille søster, der lider af cystisk fibrose. Altså hun er syg. Så derfor skulle vi så analysere DNA fra mor, far, storebror og lille søster sammen med DNA fra en række befrugtede ægceller, så vi kan så til sidst udvælge den eller de befrugtede ægceller, der skal udvise sig til familien Hansens nye barn. Yes. Så teori. Cystisk fibrose er en genetisk arvesygdom, altså det vil så sige, at det er kun noget, man kan arve, som man ligesom kan blive født med. Så vil jeg fortælle lidt om meiose, som er en kønscelledannelse, der sker hos mennesker og andre dyr i æggestokkene og testiklerne. Hos mennesket resulterer hver meiose i, at en celle med et normalt kromosomtal på 46 bliver til 4 kønsceller med hver 23 kromosomer. Så det bliver altså ligesom det halveret, eller ja, det bliver halveret. Der sker 2 celledelinger i løbet af meiose, og hver celledeling er inddelt i en række delfaser, og det er så også på samme måde som mitose. Ja, så vil jeg lige vise det billede her, så man kan se det. Yes, så det starter så her i mitosen med en interfase, hvor at cellen endnu ikke er i deling, og kromosomerne de heller ikke er synlige, men det er her, at den her fase af kromosomerne bliver fordoblet. Så i profasen, at cellens kromosomer bliver fordoblet, og de har så trukket sig sammen, og derfor blevet synlige. Så man kan så se her, der er et rødt og et blåt gen. Og ja, hver kromosom her del kalder man et kromatid, og det sted kromatiderne hænger sammen, kalder man et centromer. Så i metafasen ligger de fordoblede kromosomer sig i cellens midterplan, og i hver sin ende af cellen sidder der nogle strukturer, der hedder centrioler. Og disse centrioler er der fastgjort elastiske tråde, som man kalder tentråde. Disse tråde bliver nu fastgjort til kromosomernes centromer. Så i anafasen, der bliver kromatiderne i et fordoblet kromosom adskilt, i det at de tentråde trækker den til hver sin ende. Hver sin ende af cellen, som man kan se på billedet. Og så i telofasen, der deler cellen sig ved indsnæring på midten, som man kan se her, og så til sidst i interfasen bliver kromosomerne igen usynlige, og de 2 datterceller er nu klar til at fordoble deres kromosomer, og eventuelt fortsætte med en ny mitose. Yes, så til meiose. Meiose starter også med en interfase, hvor at cellen endnu ikke er i deling, og kromosomerne er heller ikke synlige, og man så også her, at kromosomerne fordobler sig. Så i profasen, cellens kromosomer er blevet fordoblet, og de har så trukket sig sammen og er blevet synlige. Kromosomerne lægger sig sammen parvis og bytter DNA-stykker. Man kalder det er så det, man kalder overkrydsning, som er forskellen fra mitose. Det medfører, at kromatiderne, der parvis før var genetisk ens, nu bliver genetisk forskellige. Så i metafasen, det der kromosomerne så stadig parvis i cellens midterplan, og i anafasen bliver kromosomerne for hvert par adskilt, og det sker ligesom i mitosen ved hjælp af centrioler og tentråde. Yes. Det er altså centrioler og tentråde. Så i metafase 2 er der blevet dannet 2 celler, og hver celle indeholder 2 kromosomer, altså det halve kromosomantal af den oprindelige celles. Hver kromosom består af 2 kromatider, der er genetisk forskellige,
på grund af den tidligere overkrydsning. Kromosomerne lægger sig i cellens midterplan. Så i anafase 2 bliver de to kromatider i hvert kromosom adskilt, kan man se. Og til sidst i telofase har de to celler delt sig, og resultatet er 4 sædceller, der er genetisk forskellige, og hver indeholder det halve antal kromosomer af den oprindelige celles. Så overordnet er forskellen mellem meiose og mitose er, at mens mitosen fører til genetisk helt ens celler, fører meiose til genetisk variation. Meiose starter ligesom mitose med, at modercellens kromatin tråd laver en kopi af sig selv. Yes. Så skulle vi så lave et krydsningsskema, hvor vi har moren og faren, som begge er bærere af det dominanse A og det dominanse store A og recessive lille A, som man kan se her. Og det giver så til 2 børn, som er homozygote, og 2 børn, som er heterozygote. 2 af dem vil altså være bærere af cystisk fibrose. En fjerdedel af dem vil blive syg med recessive 2A'er og helt rask med 2 dominanse 2A'er, som altså er rask. Og det kan man så se også på billederne senere i resultater, at det vil resultere med 2 streger, og det syge vil altså resultere med 1 streg. Yes. Så vil jeg fortælle lidt om DNA. DNA-stoffet DNA forekommer i alle levende celler, hvor det er ansvarligt for cellens arvelige egenskaber. DNA-molekylets opbygning kan sammenlignes med en snået trappe eller stige, som man kan se her, som er bestående. Så trappen den er ligesom bestående af skiftevis af et sukkerstof og et fosfat. På hver sukkermolekyl sidder der en indholdig base. En base med tilhørende sukkerstof og fosfat kaldes et nukleotid. Basen på de 2 modstående sukkermolekyler er bundet sammen og udgør stigens trin. Der er altså 4 forskellige faser. G, som står for guanin, C, som står for cytosin, A, som står for adenin, og T, som står for tynomin. Og det er så kun, det er så smart, at G og C kan kun forbindes med hinanden, og T og A kan kun forbindes med hinanden. Så vil jeg fortælle lidt om gentest. Gentest er en nærmere undersøgelse af menneskets genom, og formålet kan være at identificere bestemt sygdomsgen, som optræder i en familie, f.eks. en test på fosteranlæg, eller som vi ligesom har lavet med cystisk fibrose. Så vil jeg så fortælle om restriktionsenzymer, som er en gruppe af enzymer, der er i stand til at genkende en bestemt DNA-sekvens, hvorefter den kløver DNA'et. Resultatet er, at et stort DNA-molekyl opdeles i et antal mindre og veldefinerede stykker. Som andre ord kan man kalde det en DNA-saks. Og det er den korteste DNA, der vandrer længst. Her har vi så nogle materialer. Yes. Og metode. Vi blev så delt op i 2 dele af klassen. Og jeg var så på delhold 1, hvilket betyder, at jeg skulle lave en prøve på Excel 1, 2 og 3. Jeg tænker, at jeg ikke behøver at forklare metoden. Vi skulle en hel masse ting med putte noget ned i et vandbad, og til sidst kunne man så vente her i 30-40 minutter, hvor man skulle tage rørene op af vandbadet, og vi kalder det bare meget hurtigt. Og så til sidst kan man så lære sig at tage de her billeder, og man kan så til sidst se her på vores resultatbehandling, nogle fine billeder, vi har fået ud af det. Yes. Jeg har valgt at bruge i klassens billeder
fordi at, det er meget svært at kunne se, hvordan vores ligesom kommer til at se ud. Men jeg har så skrevet dem hernede på det her schema, vi har fået, hvor man kan se, at moren er rask, men bager. Ja, fordi hun ligesom også har fået de her 3 streger. Broren er rask, helt rask, og søsteren er syg med cystisk fibrose, som også giver hendes udfald på de her 3. Æg 1 er rask, men bager. Æg 2 er helt rask, og æg 3 er så sygt. Jeg bruger så også prøve 7-12 fra i-klassen, tror jeg det var. Da vores også blev meget svært at aflæse. Hvor vi så kan se, at det her det er faren, som er rask, men bager, og broren, som er helt rask, og søsteren, som er syg med cystisk fibrose, og de her ikke 4, 5 og 6, må det være, ja, er rask, men bager af cystisk fibrose, og ja, og så det må være ikke 5, som er rask, og ikke 6, som er syg. Ja. Så videre til diskussion. Yes. Hvor er diskussion? Der. Ja, hvem er homoseksuel, og hvem er heteroseksuel? Et individ, yes, jeg har lige skrevet, at der er et individ, der har en genotype, hvor de allegener er ens, kalder man en homoseksuel med hensyn til egenskaben, for eksempel det er dominant til 2 store A'er, eller recessive lille A, 2 små A'er. Et individ, der har en genotype, hvor de allegener er forskellige, for eksempel står der lille A, kalder man en heteroseksuel. Så det må være her ved skemaet, at moren og faren begge har en genotype, hvor deres gener ikke er ens, og det er derfor, de så er heteroseksuelle med egenskaben stort A og lille A. Ligesom når storebroren er begge homoseksuelle, da deres lille gener er ens. Altså, vi går ud for, at lillesøsteren har det syge gen med 2 små A'er, og storebroren har det raske gen med 2 store A'er, som altså er det dominans gen. Yes. Betydning for familiens afkom. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad jeg skal svare på det, men der er i hvert fald en chance for, at det vil være et bærende, altså det raske gen, men så vil den også være bærende, og det vil være en 1/4 for at den vil være syg, og en 1/4 for at den vil være raske gen. Hvis altså jeg vil vælge nummer 2 og nummer 4, jeg ved ikke, hvorfor jeg skrev 5, men som man skal se her, ja, æg nummer 2, da det er det raske gen, og det ligesom har 2 store dominans A'er og 2 streger, og æg nummer 5, da det også har 2 streger. Ja, som jeg så det betyder, at man er genotypen stort A. Fejlkilder. Ja, der kunne være mange fejlkilder ved det her forsøg, da der var mange ting, man skulle måle nøjagtigt. For eksempel justering af petten, og når man skulle skifte spidsen ud, kunne det være, at man kunne komme til at glemme at skifte spidsen, så derfor kunne de her blandinger blive blandet sammen, og der ville komme DNA i forskellige ting. Så ved 37 graders vandbad, og der kunne være ikke nok DNA og ikke nok restriktionsenzym. Videre til min konklusion. Jeg har konkluderet, at det er storebrorens gen, som jeg vil anbefale, moren skal få sat op i livmoderen. Vi ved, at storebrorens genotype er AA, altså det homoseksuelle dominant. Derfor er det sikkert rask igen. Og der er 50% chance for, at han er bærende, og 25% chance for, at han er rask.